Halløjsa, nu skal I se. Det her, det er jo den ene side af bilen, og her har vi vores aksel. Og nu er det, så sliber jeg maling af her, og det gør jeg også om på den anden side her. Og så monterer jeg to strain gauges, som er nogle specielle former for sensorer, der kan måle, hvor meget sådan et rør det bøjer. Og det gør vi så også over i den anden side, derovre et sted. Og formålet med det er, at vi skal kunne datalogge, hvor hårdt hvert enkelt hjul trækker. Det bliver meget interessant. Det her, det bliver den første video, som jeg klipper sammen af flere små, for ellers kan jeg ikke forlade dem. Men jeg prøver. Hej. Så har jeg slebet ned til metallet her. Og jeg har slebet ned til metallet her. Og planen er så... det kan jeg ikke se. Jo. Planen er så, at der her monteres en strain gauge og et stik. Og heromme monteres der kun en strain gauge, og så kommer der til at gå en lille ledning nedenunder, der forbinder de to. Nu skal jeg lave det samme over i den anden side. Så sidder den lige der. Det er den lille firkant med de to ledninger på. Så, det er hvad der skal bruges. Acetone, tape, Kapton tape og noget special bonding. Og det er det, man ser, det er noget pulver og noget, man blander sammen, og vatpinde. Og der sidder stikket, og man kan lige se to ledninger her stikke ud fra den ene strain gauge, som sidder inde bag det tape. Og herovre på den anden side, der har der været tape på, og der er nu kommet lidt ekstra af det der. Det bliver lige så hårdt som beton, det der lim næsten. Og den der grønne ledning, I så ser der, den skal så foldes og hen her og følge den her svejsning op hele vejen rundt her og ned. Og så skal den grønne ledning, der faktisk er to ledninger, den skærmede ledning, den skal til de to der, og de to kobber skal til de to der. Og så har man et stik, og det hele bliver så, jeg tror det bliver tapet ind, der kommer til at gå sort tape rundt om, undtagen lige på stikket. Og det samme er sket over i den anden side, og så kommer der til at sidde en lille forstærkerboks heroppe med ledninger ned til, som... og ideen er så faktisk, at de her sensorer er følsomme nok til, at hvis man tager fat herude i hjulet og trækker den vej med 10 eller 100 kilo, så skulle man gerne kunne se det som en spændingsændring. Det bliver spændende. Upsk. Og se om det dur. Dernede sidder den. Og der sidder også en der. Spændende, spændende. Lille fortsættelse på der, hvor vi slap sidst. Det her er dagen efter. Nu har vi stikket siddende her. Der er fire poler. De to af polerne kan man se går over til de her to kobberledninger, der går over til det bagerste, strain gauge. Så går der to ledninger her. Det er et koaksialkabel, 0,6 mm i diameter. Det går ned her, så går det hen, og så går det op, og så går det, skal vi se, så går det der, så går det der, så går det der, så går det der, og så ender det. Ja, lige nu ender det herinde bagved. Og det er fordi, jeg er ved at lime det. Der er noget lim inde bag ved det her tape. Men alt i alt, så er den bliver det venstre side færdig. Jeg skal over og lave den højre side. Hvis man måler nu med et multimeter mellem de to ben der, så er der 340 ohm. Og mellem de to ben, så er der også 340 ohm. Og der er ideen jo så med de her strain gauges, at når denne her under acceleration bliver strukket nogle promiller, og den om på den anden side heromme, bliver presset sammen nogle promiller, så ændrer de sig i modstand. Og så de her modstand bliver så koblet op i noget, der hedder en Wedgestone Bridge. En Wedgestone bro, som er opfundet af en mand, der hedder Wedgestone til efternavn. Det er en måde at måle små modstandsvariationer og kompensere for temperaturændringer, fordi hvis temperaturen ændrer sig, så vil de her også ændre sig i modstand. Men der håber man jo så på, at der er så lille forskel på, om de sidder der eller der, så de har nogenlunde samme temperatur. Ellers kan det være meget svært. Men det skulle gerne ende op med, at vi kan faktisk kan måle, at jeg skubber herude. Måske med en talje, men det finder vi ud af. Fortsæt selvfølgelig. Nu kigger vi lige her, ikke? Jeg har prøvet at nulle den på 1 volt. Sådan, trykker jeg fremad. Og nu trækker jeg bagud. Og hvis folk ikke tror på den, så kan de selv se det her. Det kan man jo ikke vise samtidig. Nu trykker jeg fremad. Og nu trykker jeg bagud. Er det ikke sindssygt? Det er jo, altså jeg trækker jo ikke med mere end... Hvad kan
hvad kan jeg trække med herude, trykke med herude, 30 kilo, 20 kilo, 20 kilo fremad, og det er 20 kilo bagud. Vildt, ikke? Og så sidder de, strain gauge, og de måler altså bøjningen af det rør der.